Goddag og velkommen til Universitets TV. Det er igen blevet fredag, og det betyder selvfølgelig, at vi som altid har forberedt en masse godter til dig den næste halve time. Det er endelig blevet januar, og det betyder selvfølgelig, at det skal handle om jul. Derfor har vi været nede på gaden for at tage temperaturen på julestemningen. Så har vi også været ude og lege med sne, og så får du en kultivator om julemusik og en kultivator om alt for meget tøj om vinteren. Så får du hele 2 gange fysikfredag, men der kommer selvfølgelig også et par kulturelle indslag. Vi skal bag kulisserne på opsætningen Hey Jude, og så har vi været til Blå Tirsdag ude på Københavns Universitet Amager. Så får du en opskrift på noget billig kør, men allerførst skal vi et smut i julekøkkenet, hvor du kan lære, hvordan man laver gløgg. Vi skal lave gløgg i dag. Julegløgg på rødvin. Det bliver lækkert. Gløgg. Det bliver julet. Men faktisk stammer gløgg fra Sverige. På dansk hedder det faktisk glødet vin. Der er rødvin, og der er vodka og rosiner. Gløgg. Så der er ret mange sjove ting med gløgg. Før i tiden var gløgg ikke en alkoholisk drik, men noget, man hyggede sig med hele familien. Så i 1900-tallet så fandt de svenske spritfabrikker på, at man kunne brande gløggen og hælde en masse snaps oveni. Rom. Thai-rom. Den er fra Thailand. Og så skal man huske at putte rommen i til sidst, så der stadig er noget alkohol tilbage i gløggen. Hvad skal man bruge for det? I en gløgg, der skal man bruge rødvin. Den har kostet 40. Ikke en dyr rødvin. Heller ikke en dårlig rødvin. Men så skal man bruge økologiske appelsiner, så man kan putte hele skallen med. Nelliker. Kardemomme. Kanel. Og så har vi lagt nogle rosiner i vodka ned i bunden af glasset. Og så smager de rigtig meget vodka. Og mandler. Og så bare lidt. Helt kardemomme. Det kommer fra Indien. Og når man siger kardemomme, mener man normalt grøn kardemomme. Sådan lidt ligesom de der grønne eukalyptusbolcher. Hele nelliker. Nelliker, de kommer så også fra Indien. Au. I gamle dage, så brugte man nelliker sådan for tandpine, så kunne man tygge på dem. Tandpine. Og så dræbte man alle bakterierne ind i munden. Så er der kanel. Også godt. Kanel er nok det mest brugte krydderi i julen. Helt kanel. Ikke støt kanel. Ikke kanelsukker. Julekanelsnegle smager af jul. Brug det på risengrød. Ja, så kanel også er vigtigt. Så jeg tænder lige. Hold op. Men det må ikke koge. Så. Bum, bum. Appelsiner, de kunne også godt komme fra Indien. Og det er en sød, dejlig citrusfrugt. De her, de er økologiske. Og det gør, at man kan putte dem ned i gløden. Hallo. Men så har vi fået sat rødvinen over. Lækkert, lækkert, lækkert. Nu er der begyndt at dufte rigtig meget af jul, sådan helt frisk og dejligt. Så skal vi have nogle ting ned i gløggen. Sådan 3. Og nelliker. Højst 3-4 stykker. 2, 3, 4. Tror vi flotter os. Så skal der kardemomme i. Putter 4 kapsler i. Og så skal det bare stå og vokse. Den er stærk. Så er gløggen ved at være færdig. Man skal bare passe på, at man ikke drikker al sin gløgg, før den er færdig. Det spiller 2. Ned i glassen. Uden at spille. Næ, eller nej. Der skal jo først rosiner i.
stop, stans. Lille, spis rom. Ja, det er ikke så svært. Skål. Sådan en god lille undskyldning for at spise en lille kage. Skål. Så hvis du mangler en god overspringshandling her i januar måned, hvor du højst sandsynligt sidder ind over eksamensbøgerne, så kan du altså gå i køkkenet og lave gløgg. Vinterkulden er kommet til Danmark, og det betyder desværre, at folk har lagt sig syge på stribe. Derfor er det rigtig vigtigt, at du propper dig selv ned i en masse varmt tøj. Men hvor rart er det egentlig? Her kommer kultivatoren om lag på lag. Og velkommen til dagens kultivator. I dag skal vi snakke om å ha mye tøy på. Lag på lag på lag. På lag, på lag. Ja. Egentlig så sidder vi jo her og snakker om lag på lag og drikker varm kaffe. Ja. Fordi det er skidekoldt udenfor. Ja. Så tykke lag og ja. Uld. Flyverdragt. Man fryser heller ikke, når man cykler, hvor man normalt sådan, så blæser der koldt vind op på maven, fordi man har lange jakker på og sådan noget. Og så kan man sidde. Kan man sidde i et tog og sove, fordi man er så spændt ud i hele kroppen? Altså bare sådan lægge hovedet ned. En ting jeg vil sige om lag på lag tøj. Mm? Jeg synes ikke det er så særlig sexy. Jeg føler mig fejt. Jeg synes godt det kan være lidt sexet. Det bliver sådan 2 timer lang striptease, ikke? Okay, jeg tager lige. Ej, skal jeg lige af? Det kan godt være, vi har overdrevet en lille smule. Ja. De er også, altså, også et abnormt langt halsstuk, når vi går udenfor. Ja, altså, vi bliver rigtig glade for det her, når vi kommer ud. Ja, præcis, fordi vi behøver ikke gløgg. Nej. Vi skal ikke have noget, der er varmt. En totalt overskudsmenneske. Ja. Så bare kan sætte på uteservering. Hej hej. Du afgiver varme på alle måder. Vi sidder også ret godt i spænd. Pingvin-teorien, ikke? Jo, jo. Så hvis sådan hele København har taget på sig sådan vildt mere tøj. Kunne også være meget fedt at være den, der kunne få lov til at stå i t-shirt i snevejr indmellem alle dem med rigtig meget tøj. Ja, baby pingvin, ikke? Jo. Ja. Vi skal også give lag på lag-ideen en karakter. Altså, jeg synes, det er en god idé, men den har nogle praktiske hæmminger, lad os sige. Altså, man kan også give den karakter efter, hvor mange stykker tøj man har på. 1, 2, 3, 4. Der, vi kan kun give den 4. Ja, men så giver vi ham 4. Skal vi give den 4? Det er sådan lidt, det er også, der er ret meget arbejde i at tage så meget tøj på. Så vi giver den 3 for at kunne sidde ude i kulden i snevejret og drikke en kold øl ja. Med varme tæer og varme fingre. Ja. Altså, okay, du kan gå. Det bliver en 3'er. Det er en 3'er herfra. Ja. Det blev en 3'er til lag på lag. På lag. Nu har det jo lige været nytårsaften, men det betyder altså også, at der kun er 11 måneder til næste år. Og derfor kan du passende gå i gang med forberedelserne allerede. Her kommer Fysikfredag om, hvordan du laver bordbomber. Hej og velkommen til Fysikfredag. Det kan godt være, at nytår det er overstået for dig, men herinde der er hver dag en fest. Derfor skal jeg lave min helt egen bordbombe. Og jeg skal lige huske at sige, at hvis I sidder og laver det her gode gamle trick derhjemme, så husk lige at have en voksen med, hvis det nu skulle gå galt. Hvis der nu er nogen af jer, som ikke ved, hvordan en bordbombe ser ud, så vil jeg godt lige vise jer. Til bordbomber skal man bruge tallerken og bordbomber. Det er vigtigt, at man lige, inden man fyrer bordbomben af, læser instruktionerne, men det har vi jo selvfølgelig gjort. Så. Tut af. Lighter. Og så. Og det er altså sådan her, vi gerne vil have, at det skal se ud med vores bordbombe. Så. Så nu til
til vores eget. Vi starter med den største bøtte, tænker jeg. Og her i skal vi putte vand fra kande. Og så tager vi træve. Et styks træve. Og det, der så skal ske nu, er, det er, at træve skal ned i vandet og låg på igen. Og så skal vi have bordbombe-effekten. Så det prøver vi nu. Ro på. Der er ikke noget at komme efter der. Så, ja. Så går vi videre til næste størrelse. Lidt mindre, kunne man jo håbe, at den virkede. Så kande med vand. Oppe i her. Okay, så den var ikke tæt. Er der nogen, der har noget tør op med? Ja. Så der fik vi altså afgjort, at vatpindsbøtten eller andre bøtter med huller, det virker ikke. Så går vi videre til tiktakken, og der er det jo også lidt et præcisionsspørgsmål. Kande med vand. Okay. Så sådan der cirka. Og træve tager vi så, og den kan ikke komme ned i. Jeg knækker den lige sådan der, så. Halv træve ned i. Så prøver vi endnu en gang, synes jeg. Lige med lidt mere vand i. Så. Ja. Endnu en fuser. Du sidder sikkert og tænker nu, hvorfor virker det her forsøg ikke? Og En teori kunne være, for eksempel med tiktakbøtten, den firkantede form. Eller at den ikke slutter helt tæt. Det ved man jo aldrig helt. Og nu er vi så nået til vores sidste udvej med det her forsøg, hvis det skal lykkes. Og det er vores lille filmboks. Så det synes jeg bare, vi skal prøve. Træve. Skal lige tilføjes, at det her jo også er træve med citrus. Og det ved jeg jo ikke, om har nogen effekt på forsøget. Ja, det er sjovt, at Dr. Reed fra Criminal Minds, han kan få det til at se så nemt ud. Det er jo bare skøn herligt. Og her bevises det endnu en gang, at fysikkens veje er uransagelige. Ja, der kom vi nok til at love lidt for meget. Januar kan hurtigt blive en trist og kold måned. Så her kommer et tilbageblik på julestemningen i december. Vi står ude foran Helligåndens hus her på Strøget, og vi har simpelthen fanget selveste julemanden. Ohohoho. Her i Danmark, der siger vi jo, at julen den starter omkring 1. december. Og så går den hele december måned til og med den 24.
Hvad gør du for at gøre dit for, at der bliver julestemning i år? Jeg forsøger at være en rar julemand. Jeg forsøger at lade være med at være en sur julemand. Og jeg forsøger blandt andet, som I lige har fået en karamel, at dele lidt karameller ud. Og hvad er den bedste julegave, du nogensinde har fået? Det var, da min datter kom og sagde til mig, at hun skulle have en lille pige. Den lille pige, hun er i dag en stor pige. Alle julegaver giver man jo med hjertet. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen varer lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Og med det vil jeg sige tusind tak for interviewet, julemand. Jeg står foran Tivoli nu, sammen med Nina og Mikkel. Og Nina og Mikkel, hvornår synes I, at det er jul? 1. december. 1. december. Og hvad er jul for dig? Det er hygge. Ja, hygge. Ja. Og hvad med dig? Hygge, gaver, glæde. God mad. Vi er på Højbro Plads, og vi har fundet julestemningen. Bag ved mig, der er julen begyndt allerede i dag. Jeg står nu her i julebyen ved Weinhaus, hvor vi har mødt nogle rigtig, rigtig venlige tyske mennesker, som vil synge os en sang. Men først er vi blevet påkrævet at drikke en form for gløgg med alt for meget spiritus, vil jeg mene. Det smager dejligt. Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grüßt nicht nur zur Sommerzeit, nein auch im Winter, wenn es schneit. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie schön sind deine Blätter. That's it. Ja, heldigvis så lyder julemusik jo godt på alle sprog. Og så er der vist bare tilbage at sige, frohe Weihnachten. Som bekendt går Universitets-TV hyppigt på jagt efter nogen, vi kan kalde for månedens talent. Denne omgang mødte vi en juniorinstruktør, der hæver os med bag kulisserne på en meget stor forestilling. Hej, jeg hedder Emil, og jeg er månedens talent. Min rolle i teaterkoncert Hey Jude er, at jeg er instruktøren Nikolaj Sederholms assistent, og jeg hjælper ham med ikke at skulle tænke på alle mulige andre ting end det, der sker på scenen. Svedt meget og været haft lange arbejdsdage. I mine øjne noget af det mest imponerende, det er, hvor dygtige alle sceneteknikerne har været til at smede og rigge til og så videre i forhold til alle de effekter, som Nikolaj vil have med. Det, I kigger på her, er en container, som ikke er så lille igen. Men i den her container, der har man simpelthen smedet sådan, så at man kunne få et trommesæt ind i, og så har man sat nogle plastikruder på, fordi at den her container, den skal op og flyve, imens at vores trommeslager, han sidder og spiller inde i. Jeg har altid godt kunne lide at optræde. Det var helt tilbage fra folkeskolen, synes jeg, det var rigtig sjovt at lave de der skoleopsætninger. Og så faktisk, det startede nok i fritidshjem, hvor jeg blev sprechteilmeister, altså konferencier ved et cirkus. Blev jeg pludselig kendt som Emil med katterne, fordi før jeg blev konferencier, der jonglerede jeg med kasser, og som altid sluttede cirkuset af med at opgive et nummer med de her gyldne kasser. Og det var enormt sjovt også, fordi jeg ved ikke, hvad det var ved det, men folk de synes, det var enormt fint. Jeg har arbejdet med børn før, og jeg synes, det er
det er jo noget af det mest sådan, givende, jeg nogensinde har prøvet. Og derfor så har jeg ligesom fået den her idé om, at jeg vil gerne bruge teatret til ikke bare at underholde. Jeg vil gerne bruge det til at kunne hjælpe folk. Jeg vil bruge det til at kunne, til at kunne gøre andre folk glade. Folk, der måske ikke har så mange glæder i livet, tror jeg ikke, jeg ved hjælp af teater kan gøre glade. Eller i hvert fald give en anden form for oplevelse. Det er som om, at dansk teater er blevet for... Det er kun blevet for en del af befolkningen, som har relativt mange penge og relativt meget tid. Men der sidder en stor del af befolkningen, blandt andet mig selv, som ikke har penge til at tage i teateret. Specielt når jeg arbejder her, har jeg ikke hverken tid eller penge til at tage ud og se noget, jeg gerne vil se. Og derfor så mener jeg, at det skulle være... En af måderne, jeg ville gøre det på, var blandt andet at gøre det til noget, hvor man faktisk ikke tjener penge på det. Men hvor det bliver noget, som skal være et hvermandseje. At lige så snart der kommer penge, og specielt store summer, ind i et projekt, så bliver det rigtig meget, se mig, lad mig komme frem af i systemet. Min drøm er at revolutionere dansk teater. Det lyder meget ambitiøst. Min drøm må nok være at have skabt et koncept inden for teater. For eksempel en af de idéer, som jeg arbejder meget på lige nu, er at lave et slags teaterrestaurant. At det skal faktisk være et sted, men hvor alle kan komme, uanset om du er interesseret i skuespil, musik, whatever. Altså det skal ligesom være et sted, hvor du både kan få ordnet din cykel og få en kop kaffe og se noget teater, hvis det er det, du har lyst til. Og hvis jeg for eksempel kan få trukket dig væk fra computeren og alle dine serier på nettet og dine serier i fjernsyn, og jeg kan få dig til en gang om ugen at komme ned og se din helt egen serie, som er lavet kun til dig, så tror jeg ikke bare, at du ville have en teateropsættelse, så tror jeg, at du ville føle, at der faktisk var nogle mennesker, der havde gjort noget kun for at glæde dig. Jeg synes, det kunne være helt vidunderligt at faktisk kunne røre nogle mennesker så meget, uden at kende dem særlig godt. Jeg vil egentlig helst bare gerne have, at folk er glade. Jeg tror, det lyder næsten sukkersødt. Hvem vil du takke, hvis du vandt en Oscar? Ja, altså, jeg vil sgu nok ikke takke nogen, fordi jeg har ikke rigtig brug for at vinde en Oscar, egentlig. Men jeg vil, hvis jeg engang vandt en Reumert, så vil jeg sgu nok takke en masse mennesker. Jeg vil nok være nødt til at takke Nikolaj, selvfølgelig. Fordi man kan sige, at jeg startede, godt være, jeg starter i bunden af hierarkiet, men jeg starter til gengæld i toppen af poppen inden for dansk teater. Jeg skulle nok også takke min mor og mine venner, egentlig. Og alle dem, som har været med til at hjælpe mig på vej. Hvis jeg kan få lov til at arbejde med noget resten af mit liv, som er så spændende og som kan så mange ting, rent følelsesmæssigt, visuelt. Min drivkraft må bare være et stor lyst til at kunne leve af noget, som jeg elsker. Er du også bare hammervild med Beatles, og kunne du godt tænke dig at forære dig selv en lille ekstra julegave, så kan du altså stadigvæk nå at komme ind og se forestillingen, for Hey Jude fortsætter faktisk frem til den 20. januar. Julemusik er som regel noget, vi enten hader eller elsker. Vi gav emnet en tur i kultivatoren. Kultivatoren. I dag skal vi anmelde julesange. Julesange. Det er bare godt. I dag skal vi anmelde julesange. De betyder mere for mig nu, end de gjorde, det var bare, der havde det af dem. Jeg synes, det var den værste i verden. Jeg var sådan, hvornår kan vi synge så en banjemus? Men i vores familie, der er det den ældste, der får lov til at vælge første sang. Og så hele vejen ned til den yngste. Jeg tror bare, de yngste, de min familie, de sådan går ind i sådan, prøver at lave et komplot med forældrene i, og sådan får så mange julesange til at ryge af listen, så overhovedet muligt. Halleluja. Nå, men din yndlingssang. Noget med dejlig. Det fungerer. Det er den dejligste fordi sang. Fordi julen er dejlig. Dejlig er den himmel blå. Lyst er at se dig på. Den der med magasin, den er god.
sådan noget, skal vi ud sådan en reklame, eller hvad? Nej. Man siger, ej, nej, eller sådan noget. Det er jul, det er cool. Ja. Det er nu, man hygger sig bedst. Lige præcis. Det er julebal i næste land. Det er altså en af de fede. Den gider man godt at rende rundt og lytte til i butikkerne. Og vi kunne prøve at teste lidt, måske. Ja. Om man måske var skarp i julesangene. Paratviden, min julesange paratviden er moderat. Min mormor ville være skuffet, min lillebror ville være imponeret. Det kunne jeg godt tænke. Okay, men nu kan du gætte noget. Ikke så meget vand. Ingenting. Okay. Mm-hmm. Jeg er klar, mm-hmm. Hvis du er klar. Mm-hmm. Er det Last Christmas? Ja! Det er rigtigt. Okay. Altså, det var måske en lidt aggressiv måde at sådan teste dig på, men jeg synes, du gjorde det rigtig godt. Jeg synes, jeg gjorde det rigtig godt. Ja. Okay. Mhm. Ej, kan du ikke gætte det? Hvor er det nederen? Jesus. Okay, jeg har den sidste en. Okay, er klar? Det er Jingle Bell! Gå mod dit hjerte, hvis jeg ikke gav dem 4. De har jo en stor plads inde i. Ja. Altså, hvis jeg kan slippe for at høre dem, når jeg er ude at handle, så vil jeg også gerne give dem 4. Det vil jeg gerne. Vi gør det. Vi gør det. De får et 4-tal. Vil du tro? Det er jul, det er cool. Ja, alle har jo som regel en yndlingsjulesang. Min er i hvert fald Gå glad i bad. Vi ved alle sammen, hvor møghamrende irriterende sne kan være, når man skal op på cyklen en kold vintermorgen. Men her kommer et lille indslag om, hvor smukt det kan være, når det langsomt daler ned over byen. Det er så meget, vi vil gerne sidde og have et lækkert sted og drikke kaffe. Ja. Så vi skal have et og drikke kaffe lige om lidt. Hvad skide lækkert. Lige om lidt. Det var alt, hvad vi havde af nostalgisk tilbageblik på julen, der gik. Hvis du heller ikke ved, hvad du skal lave helt frem til det bliver jul næste år, kan du passende gå på jagt med mig efter den julebutik i København, der efter sigende skulle have åben alle årets 365 dage. På gensyn.